Danske unge eksperimenterer helt lovligt med hårde stoffer. Stofferne er fremstillet kunstigt og kan sammenlignes med eksempelvis kokain eller amfetamin. Og de er helt lovlige, fordi myndighederne ikke kender dem, og derfor står de ikke på den forbudte liste. 25-årig Kasper Krober med et nyt syntetisk stof kaldet mefedron. Det er lige så farligt som ulovlige stoffer som amfetamin og kokain, men det er helt lovligt og nemt at få fat i, ligesom en række lignende stoffer. 10-20 stykker, vil jeg sige. Så jeg har kendskab til, at man kan bestille over nettet. Kasper Krober laver til daglig hjemmesider, men har en fortid som laborantstuderende. Han eksperimenterer med stoffer, både lovlige og ulovlige. De her to de har været ulovlige siden 1971. Ikke? Her forklarer han, hvordan mefedron er en kemisk videreudvikling af to stoffer, som tidligere er blevet gjort ulovlige. Blot en metylsubstitueret. Mefedron det er en simpel analog af de illegale substanser, casinonen og metylcasinon. Politiets særlige narkoenhed er først lige stødt på stoffet mefedron. Sådan lidt melet omgang. Men stoffet er et billede på en generel tendens blandt unge. Vi træffer flere og flere unge med de her stoffer her, som er ganske lovlige her i landet. Og det er måske en stigende tendens, vi ser. Og det er selvfølgelig et problem. Er du aldrig nervøs for, at du kommer til at gøre skade på dig selv? Selvfølgelig. Der er en risiko ved alt. Unge skal være rigtig meget klar over, at det er farligt at eksperimentere med de her ting, at de løber en stor risiko ved at lege med deres hjerne. Stofferne kommer ofte fra laboratorier i Kina og sælges over internettet. De unge, der er villige til at gøre sig selv til forsøgskaniner, de er på forkant, og vi kommer altid lidt efter dem. Fordelen er jo som sagt, at du kan få det 98-99% rent med et analysecertifikat, så du garanterer, at det er lille substans, du får, og ikke noget andet. Hvis et stof bliver gjort ulovligt, så bliver det ifølge Kasper Krober ofte videreudviklet, så det igen bliver lovligt. Det vil også være tilfældet med mefedron. Jeg kunne forestille mig flere analoger, der vil komme. God aften til dig, Preben Rudiengaard. Du er formand for Folketingets Sundhedsudvalg og ser her helt lovlige stoffer, som kan købes på internettet og i øvrigt sammenlignes direkte med kokain og amfetamin. Hvad vil du gøre ved det? Jamen, det er jo fuldstændig vanvittigt. For det første er der én ting, og det er, at de unge mennesker, dem skal vi have informeret om, at man spiller altså ikke russisk roulette med sit liv med det her. Og så skal vi både have politiet, og så skal vi have Sundhedsstyrelsen meget mere aktiv på det her område. Vi kan da ikke bare læne os tilbage og så sige, ja, men vi kommer altid i step bagefter. Jeg forventer en meget proaktiv Sundhedsstyrelse, som går ind og hele tiden er på forkant med det her, og så banker vi både bagmænd og pusher og alt muligt. Vi skal simpelthen det her uvæsen til livs. Men Sundhedsstyrelsen kan jo kun gøre noget, hvis I politikere beder dem om det, så hvad vil du gøre? Jamen altså, nu er jeg jo politiker og formand for Sundhedsudvalget, og nu vil jeg i morgen, hvor vi i øvrigt har samråd, have en snak med sundhedsministeren, og så må vi have Sundhedsstyrelsen meget mere aktiv på banen. Vi kan ikke lulle os i søvn. Det er unge menneskers helbred, og jeg forstår altså ikke mange af de unge mennesker overhovedet tør det her. Og følge, hvad der sker på internettet og alt muligt andet. Betyder det helt konkret, at du vil anbefale nu Sundhedsstyrelsen, eller måske ligefrem forlange, at de her stoffer, vi hører om i indslaget, bliver forbudt? Jamen altså, det er jo klart, at Sundhedsstyrelsen skal kende stoffet, før Sundhedsstyrelsen kan gå ud og forbyde det. Men der er jo ingen, der forbyder Sundhedsstyrelsen at være lige så proaktiv på det her område, som alle dem, der sidder og handler med det. Så det er noget af det, jeg vil bede ministeren om at tage fat på, og det gør jeg allerede i morgen. Preben Rudiengaard, tak skal du have.